Et godt helbred, det er noget af det mest værdifulde, du ejer. Har du nogle gange spurgt dig selv, hvad er årsagen til sygdom? Og er det noget, jeg kan gøre for effektivt at forebygge at blive syg? Jeg hedder Alexander Jensen, og jeg vil gerne invitere dig til en foredragsrække, som hedder Din Sundhed og Din Fremtid, som starter den 10. oktober på Esbjerg Hovedbibliotek. Og der vil vi se på, hvordan forskningen den viser, at de rette livsstilsændringer markant kan reducere risikoen for sygdom. Og i visse tilfælde, hvis man har fået sygdom, reversere den. Vi vil gennemgå nogle af de mest udbredte sygdomme, som cancer, hjertekarsygdom, diabetes, autoimmun sygdom og angst og depression. Og se på, hvad forskningen siger, at du kan gøre for at optimere din sundhed. Tænker du nogle gange på, hvad der kommer til at ske i fremtiden? Verden den synes at være i en mere og mere ustabil tilstand. Vi ser krig, økonomiske udfordringer, ødelæggende klimaforandringer, og der synes ikke rigtig at være nogen effektiv menneskelig løsning. Vidste du, at Bibelen har forudsagt historien i detaljer og har specifikke profetier om vores tid og den nærmere fremtid? I den anden del af den her foredragsrække, så vil vi dykke ned i skriftens fascinerende forudsigelser, underbygget af historiebøgerne og arkæologien, og se på, hvor vi befinder os i den profetiske tidslinje og hvad der venter i fremtiden. Vi vil opdage, at der er løsninger og håb, og jeg ved, at du vil blive inspireret. Hver aften så vil vi have 2 korte foredrag. Det første om din sundhed, det andet om din fremtid. Du ønsker ikke at gå glip af denne foredragsrække. Vi ses.